Hej Bjørn, jeg vil godt have din kage. Hold kæft. Hvorfor det? Fordi det er min kage. Jeg vil godt have din kage. Du får ikke min kage. Så bliver jeg nødt til at kæmpe en epic kamp. om Nej. kagen. Det Jeg taler ikke til dig. svævende firkantet hoved om. Hvad? Så kom ind svævende firkantet hoved. Hvad for en ligner fir- Philip. What the fuck is that? Ja. Karate. What the fuck? Jeg kan flyve. Sejt. Jeg tager min master sword. Prikker til mig. Det rammer mig en gang. Det er fordi, det er magisk. Nå. Hvad? Jeg kan jo ikke noget. Nej. Sten! Der er død! Du skal få sten! Kæmpe sten! Ingenting rammer mig. Nej, men sten gør. Du er død. Sådan der. Yeah, kage Jeg til kan mig. stadig ikke se noget af mine skuldre. Sådan der. Ja, Men kom Pikachu kage. mangler at komme ind. Pikachu! Sådan der. Perfekt film.